Mine damer og herrer, vi er stolte af at kunne præsentere aftenens vært John Berner. God aften og velkommen til HK Makeover, programmet med de mange gode tilbud, og må ikke vi har noget i ærmet til dig. Kender du det? Du føler dig træt, udmattet og underbetalt. Så se med her. Du er blevet ansat i et nyt firma, og det forventes af dig, at du arbejder fra 8 morgen til langt over midnat, uden ekstra betaling. Ja, faktisk for en sodavand og en pizza med pepperoni. Det er langt fra OK, siger vi her på HK. Vi har inviteret Bjarne med ind i studiet, fordi vi har kunnet hjælpe ham, og mange af jer derude med vores nye produkt, HK Makeover. Bjarne, var du lykkelig? Nej, det var du ikke. For han var nemlig ikke organiseret. Og hvad synes vi, det er? Prøv at se med her. Jeg er rigtig glad for at være i HK, fordi man spiser rigtig godt på deres kurser, og jeg binder bedre snørebånd. Jeg har gjort mange år nu, og det bliver bedre dag for dag. Jeg er glad for at være i HK, fordi det opfylder alle mine behov. Jeg får tilsendt de lækreste e-mails en gang om måneden, og der står sådan nogle interessante ting, som virkelig fylder min hverdag med glæde. HK Makeover kan blive din for sølle 1.099 kroner om måneden. Og ikke nok med det, det kan trækkes fra i skat. Det er nemlig lige det kan. Fordi inden Bjarne han kom til os, der levede han en kummerlig tilværelse. Prøv at følge med her. Bjarne har købt første modul af vores HK Makeover pakke, og det er den, vi kalder for HK Netværk! Nu er det slut med at spise din tørre ostemæder alene. Med HK Netværk får du et populært produkt, der solidt placerer dig som den populære medarbejder. Hun sagde det også i går. Bjarne, hvordan har du det? Du har det rigtig godt, men du kan få det meget bedre, for vi vender tilbage lige om lidt. HK Makeover kan blive din for sølle 1.099 kroner om måneden, og det stopper ikke her. Hvis du bestiller din HK Makeover inden for de næste 12 minutter, får du gratis det populære januarnummer af HK's magasin Flippen oven i hatten. Men vent, oven i dit HK Makeover får du nu også denne enestående margrethe-skål i unikt design af den peruviansk fødte blinde kunstner Roberto Huentos. Hvad er det, vi lover? HK Makeover! Yes, Bjarne, nu skal vi kigge på dine kompetencer, for før du kom til os og købte vores HK Makeover kompetenceopbygningsmodul, der var du ikke så færdig i de grafiske programmer. Så derfor har vi lavet en test til Bjarne. Og vi skal have en test, Bjarne, og det skal være en copy-paste-test, men det skal være med genvejstesterne. Kom så, Bjarne. Kom så. Yes! Alt sammen med HK's Makeover kompetenceopbygningsmodul. Vil du også være på vinderholdet, så skynd dig at få fingrene i vores HK Makeover-pakke, bestående af det unikke HK Makeover netværksmodul og den ultrapopulære HK Makeover kompetenceopbygningsmodul. Bestiller du inden for de næste 12 minutter, får du også denne lækre HK øloplukker, værdi 1995, alt sammen samlet i denne HK naturblå mulepose. Vores panel sidder klar ved telefonerne lige nu til at tage imod netop dit opkald. Ring nu på telefon 4x45. Lad os se, hvordan det går. Vi går over til telefonerne. Og Rosa, hvordan går det så med telefonerne? Det går super godt. Vi har allerede fået næsten 50.000 henvendelser. Så det må siges at være en succes. Hvem er det så primært, der ringer herind? Ja, det går nok mest polakker. Nå, men det spiller jo alt sammen med i kassen. Ja, altså nu har jeg været i HK i 16 år, og jeg må sige, at det beriger mit liv på sådan en måde, som er svært at forklare. I have big union connections in my home state. Jeg synes, det er kanon. Jeg synes, man får et godt netværk, og så er mit sexliv også blevet helt vildt meget bedre. Kan du ikke se det? Det er for fedt, det er for vildt, det de unge vil have, det HK skal frem med, det er sådan noget der. Nej. Jamen, er du ikke imponeret? Nej. Jamen, hvad er det, du vil have? Det skal være vildere.